Jeg står her med Bolette, som lige har været med til at vinde simpelthen. Bolette, hvordan er det at vinde simpelthen? Det er fedt. Super dejligt. Ja. I vinder 1-0? Ja. Og hvad hedder målscoren? Bolette Kofod. Det er nemlig rigtigt, ja. Bolette, det der med at lave et mål i en simpedal, ja, det kræver det motivation. Hvordan bliver du motiveret? Ekstra. Jeg har altid gerne vil kunne komme i finalen i skolefodbold, så det har hele tiden været mit mål. Så det motiverede mig super meget. Og så sagde min mor inden kampen, at hvis jeg scorede, så kunne vi gå ud og købe nogle nye støvler. Så det var da en god bonus, synes jeg. Så vi siger tak til mor for ekstra bonus. Ja. Og Hedegaardskolen siger tak til dig, fordi du scorede målet i dag.